Jo, men det startede egentlig med, at jeg fandt den her F-skole, som hed Sine, på nettet. Hvor jeg fik kigget lidt nærmere og fandt ud af, at det var et meget højt niveau, og de tog til forskellige turneringer. Og hovedsageligt var det også på grund af Kina-turen, som vi tog på her i marts. Som ja, var noget, nok noget af det fedeste her i år.